Hej med jer. Så er det blevet søndag, og det er blevet tid til årets aller sidste ugeopdatering her fra minflue.dk. Næste år kommer der selvfølgelig masser af nye film, men den her, det er årets sidste film, og den flue, vi vil binde i dag, det er sådan en Black Bear Red Bot variant, hvor vi laver vingen af en kaninsonker. Der kan være en lille smule vanskelig arbejde med, det er nemt at få lavet for voldsomt og for tykt, men vi giver det et forsøg her i filmen, og så ser om ikke vi kan få jer sporet ind på at lave de her kaninvinger, så de bliver flotte at se på og effektive at fiske med. Så tag og ryk lidt tættere på, så går vi i gang med årets aller sidste flue, og jeg kan se, at jeg har fået en mørk t-shirt på. Det duer ikke helt til den fluetype, vi skal binde en mørk flue, så det forsvinder lidt. Så jeg skifter lige t-shirt, og så er vi klar til at gå i krig med årets aller sidste flue. Så har jeg fået skiftet til en lidt lysere t-shirt. I er kommet tættere på fluestikket, og vi er klar til at binde sådan en red bot flue med en sort sonkerving på. Så det her klassiske farvemønster fra den her Black Bear Red Bot, effektiv til stort set alle de fisketyper, der findes, binder vi her i sådan en sonkerudgave på rør. Og det vi starter med allerførst, så gør jeg gerne det, når jeg skal binde nogle stykker af dem, så gør jeg det, at jeg skærer de strips ud, jeg skal bruge til det antal fluer, jeg skal bruge. Og med kaninen her, der er det ganske, ganske vigtigt, at man holder det rigtig smalt i strippen her på skinnet. Det der er dels så er skinnet lidt tykt, det kan være meget voldsomt at binde ind, men hårene på er også rimelig tætte, og de fylder en del sådan, hver enkelt hår bløde og arbejder meget, så det er meget, meget nemt at få en alt for voldsom flue, hvis man laver skindtykkelsen har for bred, så sørg for at holde dem godt smal og så en fin tapering nedad, så man får en flue, der ikke er alt for sådan voldsom i det, og som taperer godt ud bagtil. Så få skåret lidt sonkerstrips ud, få skåret, man kan sætte sig med sit skind lige så stille, og så skærer dem ud, så de er klar alle sammen fra hele skinnet til at gå i gang med efterhånden, som man skal til at binde. Så har man det lidt inde i fingrene, sådan ligesom følingen med at få dem skåret, når man har gjort det et par gange med skindkniven, så kører det meget nemmere, når det er sådan en lang arbejdsgang, man går i gang med. Det vi binder fluen på her, det er sådan et 2 mm rørfluerør, og starter lige med at brænde en krave i den ene ende af det. Sådan der. Lige vender den rundt en gang, og det bliver så bagenden af fluen. Så har vi kraven her, man kan skubbe sit mikrokrogstyreslange op over, og så fæste en krog i, hvis man gerne vil fiske med fastmonteret krog på den her type rørfluer. Man kan videre mere, hvis man vil have den forlænget lidt. Til laks er det ikke så afgørende, til havørred kan det være nødvendigt at forlænge krogstyret lidt for at få flyttet krogen godt langt bagud, når de bare går og napper i det, så kan man sætte et længere stykke krogstyr på. Så det kan man justere lidt, når man står ude ved fiskevandet. Brænder en krav til en start, så tager vi lige vores røde bot her, og det er den her hot røde UVR-tråd. Man kunne også bruge noget rød flos, eller man kan bruge hvad end der lige er, men den her UVR-tråd synes jeg er nem at arbejde med og nem at få kørt på, og giver sådan et fint rødt fluorescerende punkt hernede bagtil. Der laver man den der røde bot, lige afslutter en gang med et par halvstik her. Sådan. Klipper væk. Og så giver vi lige det her noget en gang laks, så fluen den kan holde til at blive bitty. Lidt lagt på. Sørg for, at det nogenlunde er dækket hele vejen rundt. Og så selvfølgelig lad det tørre godt og grundigt, sådan at materialerne, vi binder ind nu her, ikke kommer til at fæste i det. Vi tager lige lidt mere lakken væk, så vi er klar til at arbejde videre med det samme. Så skifter jeg over til den sorte bindetråd. Og bare lige lægger et par tørn på, sådan vi er sikre på, at det bliver der. Og klipper væk. Så skal vi have den røde hale, og det er sådan noget, de her fiberhængs, man tager her. Og der tager vi et bund, der passer, og det jeg gør med det, det er, at jeg lægger det dobbelt, når jeg har bundet det ind, så man tager egentlig halvdelen af det, man gerne vil bruge som totalmængden af hale.
Sådan, lige lægger op på oversiden og giver det et par tørn. Så tager vi det, der peger bagud, bukker fremad, og så lige fæstner med et par tørn bindetråde der. Så skal vi have klippet halen til, og jeg klipper den ikke bare lige over. Og det er egentlig for at styrke den der taperede facon, ligesom vi havde fra sunkerstriben der, at vi vil godt have lidt bred, og så bliver taperet ud af. Så der gør jeg lidt det samme med halen, så jeg tager min saks sådan lidt på skrå, og så klipper stille og roligt op af, så vi får sådan en tapering i det. Så der er mest materiale tættest på fluen, og bliver gradvist mindre materiale ud af. Det passer vist meget godt sådan der med halen. Der. Så tager jeg og lige giver en lille dråbe lak heroppe på indbindingen. Der. Og så skal vi have en lille smule dubbing på. Og det skal vi egentlig bare have for ligesom at skjule den her indbinding, der er nu her. Og der tager jeg sådan en mørk dubbing, sort dubbing, der kommer til at matte farven på fluen. Og det er ikke ret meget, der skal bruges. Det er bare lige for at dække den her indbinding, vi har her. Og det skal lige sådan der. Og det ser vi lige, hvor mange omgange, der ligesom skal til for at få dækket vores indbindingspunkt. Det passer vist meget godt, sådan en mængde der. Der. Og så kan man lige nappe de her længste tråde væk, hvis man synes, det ikke... det vil ikke nappes væk. Så klipper vi væk i stedet for. Sådan der. Og så skal det egentlig også afsluttes her, lige med et par halvstik, der og der. Og så skal der ikke gøres mere, men vi vil lige have lidt lim på her. Så for ikke at sidde og dryppe ned i, så tager jeg lige en lille smule sekundlim på bindetråden her. Kører på. Og så giver det nogle omgange der. Og klipper tråden væk. Så skal vi vurdere, hvad kroppen skal laves af, hvad kropsvægten ligesom skal være. Her der vælger jeg sådan 4 mm tungstensbead at lægge på. Man kan også vælge, hvis ikke man vil have så tung en flue, så kan man vælge et 6 mm almindelig US-tube. Vil man have en lille bitte smule mere vægt på, så kan man vælge sådan et US-tube i tungsten og sætte på, så man tilføjer nu her egentlig den vægt, som man godt vil have på sin flue. Og skubber godt ind til der. Fik jeg rykket lidt. Sådan, tror jeg, vi er der igen. Og så skubber den op til. Så har vi egentlig kroppen, der går ud i et. Den mørke bagkrop af dubbing. Den sorte forkrop af den vægt, man gerne vil have på fluen. Og så har vi vægten på fluen. Den sorte krop på fluen. Og så er vi klar til at gå videre. Igen bindetråden frem. Lige fæstner her foran den 4 mm tungsten speed. Og klipper væk. Lægger lige en dråbe lak der. Sådan. Og så skal vi have hakler på. Og sorte hakler til den her sort flue, det vi benytter. Og det her, det er sådan en hønesadel, jeg tager her. Det synes jeg passer meget godt blødhedsmæssigt og så videre til at arbejde sammen med kaninen. Jeg lægger hakler på 2 omgange. Først et hakkel på nu her, så vingen på. Og så et hakkel til at slutte af på. Så der går jeg ind i spidsen et sted her, så jeg får den længde, jeg gerne vil have på mine fibre. Det er nok cirka her. Lige klipper væk. Binder ind med lidt omgang. Så for lige at få bukket fjerstammerne på den ene side af fjern, der, så de ligger så pænt, når vi begynder at tørre. Og så giver vi den nogle omgang her. Og der skal man så ligesom vurdere, hvor kraftig en flue man gerne vil have, hvor voldsomt det hakkel her skal være, hvor mange omgange man vil tage. Ser vi lige her, hvordan det kommer til at passe, når vi får tørnet et par omgange. Sådan, det passer vist nogenlunde der. Så går jeg lige
tilbage og napper lidt af de her fiber væk, sådan der bliver et godt indbindingspunkt ind på stammen herinde. Der lige krydser stammen herinde med bindetråden, giver den et par omgang og går ind og klipper fjerstammen væk. Sådan, så har vi det første hackle. Der, så er vi klar til at lægge vingen på, og så sørger man lige for, at fluen, hvad skal man sige, halen er lige op og ned, så når vi får lagt vingen ovenpå, at de ligesom flugter med hinanden, så man ikke har fået drejet fluen en lille smule, så halen kommer til at se skævt i forhold til den vinge, vi ligger på nu her. Så tager man en af de her stykker kaninskin, som vi har forberedt, taperet lidt i fasongen, og så lægger på, og så skal vi vurdere, hvor lang en flue vi ligesom vil have nu her. Den her, den laver vi cirka sådan en 5,5 cm eller sådan noget i længden. Man kan selvfølgelig lave dem lige nøjagtigt i den længde, som man synes passer til den type fiskeri, man skal dyrke med den her flue. Så for den ligger lige ovenpå der, og lige holder det nede her, giver et lidt løs tørn, lidt løs tørn, og så lige kigger og sikker på, at den sidder ovenpå, trykker det en lille smule flat herinde i indbindingen med neglen, lige breder det en lille bit smule ud, strammer lidt op, og giver et par tørn mere. Så kan man lige fugte det her kanin en lille smule med fingeren, så er der lidt styr på det, så flagrer det ikke rundt nu her, når vi lige skal til at give lidt lim. For jeg giver en lille smule lim her i indbindingen, og det gør jeg egentlig, fordi det her kanin er ret tykt i skinnet, så for at få en pæn afslutning på fluen, så skal vi egentlig have skåret det ret tæt til her, eller klippet ret tæt til, når vi skal fortsætte med fluen. Så for ikke at få en flue, hvor vingen den skrider af, fordi vi har klippet så tæt til, så gør jeg det, at jeg lige giver lidt lim på bindetråden her. Lige se. Og det kan vist stadigvæk lime det her, jeg lige har sat op. Lidt lim på bindetråden der. Og så simpelthen kører det med ind af nogle omgange. Sådan der. Så er det trukket med ind i indbindingen her, er med til at holde kaninstriben på plads, også selvom vi klipper eller skærer relativt tæt til. Med rigtig mange skintyper, når jeg bruger dem, så er jeg egentlig mest til at bruge min saks til at klippe det væk med, og det gør jeg, fordi det er lidt lettere at styre, så man ikke får, hvis man bruger sådan en skalpel eller en skinkniv, får skåret for meget i røret, så det bliver svækket og knækker under indfiskning. Men det her kanin kan godt være lidt voldsomt at sidde og klippe i, og man kommer ikke helt så tæt til, som man gerne vil. Så det jeg gør, når det er kanin, det er, at jeg tager min skinkniv, og så tager jeg lige så forsigtigt og skærer herinde. Og man skal bare ikke skære for hårdt til, for den er så skarp, og skærer man ned i røret, så får man altså røret svækket. Så jeg skærer til, jeg synes, nu er jeg rimelig igennem det hele, og så klipper jeg lige det sidste væk, sådan at jeg er sikker på ikke at blive eller få skåret ned i røret, så man får det svækket. Sådan der. Det er en ganske okay afslutning på den her flue. Der kommer sådan en disk på, så bliver der lidt volumen herinde, så får man altså det dækket. Jeg giver lige det her en lille smule fugt igen, så vi har lidt styr på det. Der. Så skal vi have sat en lille smule flash i den her flue, og det gør jeg ved at tage en af de her sådan tynde stråler flas her i sådan en pøl-udgave, ligger I ned under røret, op på hver side, og klipper af i den længde, der matcher vingen. Der har vi sådan en strip flas, der ligger hen på hver side, der fanger lys utrolig godt. Det er klart, vil man gerne have mere flas i, så lægger man bare endnu mere i. Man kan også godt lægge noget flas under vingen, inden man begynder at binde den ind, hvis man gerne vil have noget, der giver endnu mere glimmer-effekt. Men lige sådan en stribe her på hver side, så fanger det lyset ganske godt. Så kan man vælge lige at sætte et par
Jungle Cock på, eller kunstige udgaver er det i det her tilfælde, en på hver side. Og en på den anden side. Der. Så sidder de. Og grunden til de her kunstige Jungle Cock, at jeg lægger dem på nu her i stedet for til sidst, det er for, at de bliver sådan lidt mere bastante i det, end de rigtige Jungle Cock fjer. Så for lige at gør dem en lille smule mere neutral, så kan man lægge dem på nu her, og så lægge et hackle med udenover, så er man med til at kapsle dem sådan en lille smule ind, så de ikke er nær så voldsomme i udseendet, som de ellers ville være. Så tager jeg en af de her hønesadelfjer igen til fronthackle, og det jeg gør, det er, at jeg vælger en, der har længere fiber end det første, vi lagde på. Lige går ind. Klipper væk. Binder det ind med nogle omgang. Sådan. Og så lader jeg lige bindetråden ryge med ned på indrøret der. For hacklet kommer til ligesom at ligge på den her lidt tykke knold, vi har fra indbindingen af skinnet. Og så passer det med nogenlunde, at vi lige afslutter, når vi kommer ned på plastikrøret der med hacklet. Igen. Bukker. Nå, så skal man huske at binde det ordentligt fast. Bakker lige et par gange, så prøver vi igen. Og ned på plastikrøret. Sådan, og så inden jeg begynder at tørne det, så kan man lige gøre det, at man lige giver en dråbe lak der på knollen der. Så er det med til lige at fæsten hacklet her lidt i det lak, når det tørrer, sådan at vi får en stærk flue, der forhåbentlig kan holde til rigtig mange fisk. Og så tørner vi simpelthen bare hacklet stille og roligt her. Og det er ligesom med det forrige hackle, der giver man de omgange, man ligesom synes, der passer. Går ind og plukker lidt væk, sådan at vi har den bare fjerstam, og så fæsten på, når vi har givet de omgange, vi skal have. Og så der skulle vi gerne komme ned på plastikrøret, sådan. Og så lige giver den, til man synes, det passer. Det vil sige, jeg kan her. Fæstner med et par tørn. Klipper fjerstammen væk. Og så er den egentlig klar til at afslutte. Og så give sådan en lille metaldisk foran til at afslutte med, til at flytte lidt vand foran, skubbe lidt vand, lave lidt turbulens, sådan at det her bløde sunkerving, det ikke klapper helt sammen, når vi fisker den her. Et par halvstik på, og så tager vi lige limen igen. Nu må vi se, om der stadigvæk er mere tilbage. Lidt lim på bindetråden. Og så kører det med ind i der. Klipper tråden væk. Så skal vi bare have skubbet vores hoved op i. Godt ind til, lige lad det sidde og tørre. Sådan. Så er fluen faktisk ved at være der. Vi har den rimelig lange, bløde vinge, der virkelig kommer til at arbejde. Vi har et lidt kort hackle herinde, der danner en lille smule volumen. Vi har et lidt længere hackle, der kommer sådan ind og svømme sammen med fluen. Og vi har junglekokken derinde, der er gemt en lille smule væk, så den ikke bliver alt for voldsom. Og selvfølgelig den røde bot derinde, som det her hugpunkt har på. Så er der bare tilbage, og lige få fluen løs fra rørfluenålen der.
klippet væk, og brændt en grav. Så er fluen klar til at komme i æsken, og så se frem mod en ny sæson, hvor den skal i vandet og hive nogle fisk på land. En red bot flue bundet med kanin, sonker som vinge, fisker helt utroligt levende i vandet med den her bløde sonker. Kaninen her, kan være lidt svær at arbejde med, fordi skinnet er lidt tykt, og fordi man skal passe ekstremt meget på ikke at få lavet vingerne alt for voldsomt. Men laver man de tynde strips, og sørger for at få skåret fint af herude osv., så får man altså nogle fluer, der svømmer rigtig, rigtig fint i vandet. Den her fluetype, det er klart, det kan man binde lige nøjagtigt i de farvekombinationer, man gerne vil. Sådan en rød bot og så en sort ving går man stort set aldrig fejl af. Man kan også vælge, hvis man er til de her lidt ældre farvekombinationer, sådan en hedeflue farvekombination, så lave den røde bot, en hvid kaninsonkerving og så brune fronthakler på. Også rigtig, rigtig fed farvesammensætning. Og er man mere til de her sådan lidt hissige farver, sådan der, så kan man vælge i den stil, sådan en gul-orange udgave. Bundet på akkurat samme måde, det er bare orange hale og bot herinde under, orange hakler og den gule vinge på. Så man kan variere de her farvekombinationer i lige nøjagtigt de modeller, farver, udgaver, man gerne vil. Man kunne også sætte to på forfanget, hvis man skal have lidt mere volumen på fluen en dag, der er meget vand i åen. Det kunne man selvfølgelig også vælge at gøre. Men I kan variere det lige nøjagtigt, som I gerne vil med farverne, uanset hvad man ligesom er til. Kanin, sonker, red bot. Det var det, jeg havde til jer i 2023. Slut nærmere sådan en blackberry red bot, bundet med kaninvinge. Kaninstykker har jeg lidt af på webshoppen. Der får I sådan en fjerdedel af et helt kaninskin. Enten i hvid eller i sort. Link til det får I lige hernede under, hvis I vil eksperimentere lidt i det her. Så skal I også have lidt tilbud at gå det nye år i møde med. Der er blandt andet det her flash, jeg bruger til at lægge på siden af vingerne til en rigtig fornuftig penge. Der er keramisk trådholder, også til vildt billige penge. Og så bliver der lidt rørfluedele. Også til rigtig, rigtig billige penge. I skal lige være ops på, de passer på 1,5 mm rør. Ikke på 2 mm rør, men på 1,5 mm rør. Der er de her 4 mm tungstensbeads i metallic rød. 10 styk for bare 15 kroner. Der er de her 4,8 beads. Ikke tungsten, almindelig metal, men 4,8 mm beads. 15 stykker for 15 kroner. Og sidst er der 4 mm coneheads, også i metallic rød. 10 stykker for 10 kroner. Billigt. Ind og put i kurven, hvis det er noget for dig. Start året med en rigtig fornuftig god handel. Og linket til det var her nedenunder. Og så vil jeg egentlig bare sige rigtig, rigtig mange tak for et fantastisk godt år. Mange tak for jeres bestillinger af fluer, fluebindingsmaterialer. Og mange, mange tak for alle jeres input, der er kommet gennem året. Det er fedt, I gider at komme med input, og selvfølgelig rigtig, rigtig fedt, I gider at kigge med, se ugeopdateringerne her, og selvfølgelig også bestille noget ved mig. Det er det, jeg skal leve af, så det sætter jeg selvfølgelig enormt stor pris på. Jeg håber, vi kan fortsætte i 2024 med inspiration, med gode oplevelser, og få bundet nogle rigtig effektive fluer og komme ud og nyde det ude ved fiskevandet. Mange tak, fordi I har kigget med. Mange, mange tak for alle jeres bestillinger og handler. Og kan I have et fantastisk 2024. Og skål. Det blev kaffe, ikke i champagne. Men skål. Og rigtig godt nytår herfra. Nyd det derude i det nye år. Skål.